Banke på. Hvem er det? Det er Gunnar. Gunnar hvem? Hej Gunnar, make-up right now. Banke på. Hvem er det? Det er Mads. Mads hvem? Mads på den knald. Banke på. Hvem er det? Det er Stein Bakker. Stein Bakker hvem? Det er Bugter Stein i Bakkedal. Jeg kommer ikke med det. Banke på. Hvem er det? Det er live. Live hvem? Just you're live. Banke på. Hvem er det? Det er Gert. Gert hvem? Det er Gert. Banke på. Hvem er det? Troels. Troels hvem? Jeg er Troels. Det skulle være det første. Banke på. Hvem er det? Det er Hans. Hans hvem? Just. Banke på. Hvem er det? Det er Yes. Og Fien. Yes og Finn hvem? Hvis you're hot, then you're cold. You're yes, then you're no. Jo. Fien and jo. Banke på. Hvem er det? Det er Ole. Ole hvem? Den lille sorte Ole sidder. Banke på. Hvem er det? Det er Mogens. Mogens hvem? What moves around? What moves around? Banke på. Hvem er det? Det er Johnny. Johnny hvem? She lick me like a Johnny Pop. Banke på. Hvem er det? Det er Dennis. Dennis hvem? Ej, Dennis is like a star. Banke på. Hvem er det? Det er Lis. Lis hvem? Du er på grund af Lis. Banke på. Hvem er det? Det er Nana. Nana hvem? Banke på. Hvem er det? Det er Bob. Bob hvem? Bob and Stav. Banke på. Hvem er det? Det er Tom. Tom hvem? Inden kan Tom kom. Banke på. Hvem er det? Det er Kim. Kim hvem? Banke på. Hvem er det? Det er Felix. Felix hvem? Det er Felix.